En anderledes julekalender. Sæt dig ned, luk øjnene, læn dig tilbage og lyt. Johan the Hero Madsen. Del 24. Nå, tag plads. Den grå betjent pustede en tyk røgsøjle skråt op imod det tilslørede loft. Stak en cigaret ned midt i mængden af skodder, så der faldt endnu et par skodder ud over kanten på askebæret, og fortsat. Navn? Johan Madsen. CPR-nummer? 230869. Johans hjerne var helt tom. Okkupation? Kloakarbejder. Han var helt sort. Var gået i stå inde i hovedet. Den grå betjent løftede et øjenbryn, rystede på hovedet, drog et dybt suk og skrev videre. Adresse? Stadion Allé 31, højst op. Hvilken sal er det? Femte sal, tror jeg. Femte. Tror jeg. Ja. Johans hjerne begyndte at virke lidt igen, følte han. Men hvor skulle han starte? Og hvad har du så til os, Johan? Johan han løftede sin taske op og tømte dens indhold ud på bordet. Betjentene kiggede på indholdet helt uden nogen begejstring. Og hvad så det, spurgte han gaben og tændte sig en cigaret. Den gamle cigaret lå stadig i askebæret og osede. Puh, det er vel morvåbnene, sagde han smågrinende. De to betjente kiggede på hinanden og grinede. Ja, det var mig, der gjorde det, og jeg beredt på at tage min straf. Johan rettede ryggen og tænkte, nu det nu. Mhm, sagde de bare. Johan han var forvirret. Betjentene de kiggede bare afventende på ham. Jo, altså, min kæreste Sandra Christensen, hun bor på Bogfinkevej 24, 4. til højre. Det var derfra, jeg styrede det hele. Altså det der, han pegede på fiskesnøren. Det var det, jeg trak brædderne op med, og fjernstyringskontrollerne, de nummererede. Den grå betjent sad og skrev ind på computeren, uden så meget som at skimte tingene på bordet et eneste blik. Mhm, Sandra Christensen, ja. Ja, der var ingen hjemme den dag, kan jeg se. Jo, jeg var der. Jeg hørte jer ringe på døren. Men hvorfor åbner du ikke? Fordi det var, altså, jeg turde ikke, altså, ikke der. Og hvorfor ikke der? Men nu kan det ikke være lige meget, altså, nu er jeg her jo, ikke? Han kiggede på computeren igen, rystede på hovedet og smilede. Denne her Sandra Christensen, hun var din kæreste, sagde du. Ja, sagde Johan og nikkede. Det var fra hendes lejlighed. Hun er jo gammel nok til at være din mor, jo. Og hvad så? Ja, du må skulle finde på noget bedre, makker. Finde på? Johan rejste sig op. Finde på mig, røven, mand. Når jeg nu siger, at det var mig, jeg kommer med bevismateriale, og jeg kan forklare, hvordan det hele blev gjort, og så tror I ikke på mig? De to betjent kiggede på hinanden og grinede lidt. Meget overbevisende. Du har vist øvet dig i at hisse dig op, hva'? Hva'? Sæt dig ned. Johan satte sig og tog et dybt åndedrag og startede forfra. Okay, prøv at høre. Jeg stjal våbnene igennem kloakken, ikke? Og jeg spændte dem på brædder, som jeg stillede op på tagene på hver side af Bogfinkevej. Og det her, det gjorde jeg fredag og lørdag nat, okay? Johan tog fat i fiskesnøren på bordet. De her to snøre brugte jeg så til at hejse brædderne med, inden jeg brugte fjernstyringskontrol nummer 1 og derefter nummer 2, okay? Glemte du ikke dem i kloakken? Jo, men jeg snakkede om fiskesnøren, okay? Mhm. Og bagefter så trak jeg snøren ind gennem vinduet. Nej, det gjorde jeg så, inden jeg brugte fjernstyringskontrollerne, ikke? Mhm. Ja, og så var der dem i kloakkerne med håndgranater og 5 liters benzindunke. Kan I ikke se? Jeg ved jo det hele. Johan kiggede efter en lille reaktion hos betjentene, men de sad urørlige med hovederne lidt på skrå og kiggede nærmest medlidende på ham. Altså, hallo for helvede, så gør du noget. Det eneste, I skal gøre, det er at tage med ned til Bogfinkevej. Jeg kan vise jer det hele. I kan jo bare spørge Sandra. For fanden, så let der røven. Som havde han trampet den grå betjent over tæerne, eller gået over en grænse et eller andet sted, så fløj han op af stolen, så den væltede bag ham. Johan blev helt forskrækket og rykkede sig tilbage i stolen. Nu skal jeg se dig noget, min fine ven. Jeg er kraftedeme så dødtræt af at sidde her og høre på den ene idiot efter den anden, der kommer med de samme dumme historier.
Han krydsede tværs hen over det lille kontor og flåede skabslågerne op. Hele skabet var fyldt med plastikposer, hvor der i hver lå fjernstyringskontroller af alle mulige slags. Alle er kloakarbejdere, alle har tilknytning til Bogfinkevej, og alle dikterer nøjagtigt de samme ting som journalisterne fra forpulet radio og tv. Han smækkede skabslågerne hårdt i. Kom med noget nyt for helvede! Han kiggede ildrød i hovedet på Johan, som ventede han på et svar. Jamen, hvad vil du vide? Noget nyt! Johan tænkte sig om, så gravede han ned i lommen og fandt nøglen til Sandras lejlighed frem. Her er nøglen til hendes lejlighed. I skal bare tjekke det, så har I mig. Skulle det bevise noget? Den anden betjent brød ind. Slap af, Børge, og hist dig ned. Gud vil jeg ej. Fjern ham, før jeg kaster op ud over ham. Betjenten tog Johan under armen og rystede på hovedet. Jamen, det kan I ikke. I kunne da i det mindste tjekke. Ud! I døråbningen vendte Johan sig om mod den nu røde betjent. What does the metal detectors detect first? The shit in your brains or the lead in your ass? Die Hard 2 med Bruce Willis. Hvad for noget? Ikke noget, mumlede Johan og lukkede døren bag sig. Han var rystet. Han var rasende. Og skuffet. Og forvirret. Han følte, at hele hans tilværelse var ramlet sammen om ørerne på ham. Han følte sig uretfærdigt behandlet. Hele vejen tilbage til bilen gik han i en tyk tåge af fortvivlelse og målløshed. Han satte sig tungt med et fjernt blik op på førersædet i varevognen og smækkede døren i. Han rystede demonstrativt på hovedet for at frigøre sig fra sine tanker og gøre sig klar i hovedet igen. Jeg må gøre det igen, men denne her gang. Skal der være så mange beviser, at selv de der nossefår kan finde mig? Han smilede tilfreds, startede motoren, kørte ud fra langtidsparkeringspladsen og mumlede once, you've chosen a direction, you follow it. Virkeligheden med mig i hovedrollen.